Forbund vil gerne byde jer rigtig hjertelig velkommen her til de jysk-fynske mesterskaber og første pointturnering i rock and roll, disco, hip-hop, showdance, hip-hop-hold og cheerleading. Vi får en rigtig spændende dag. Det er jo den sidste turnering her i 2014, så det byder op til, at vi skal have ekstra meget gang i den her i dag, så vi får en rigtig god stemning. Julen nærmer sig også, så jeg er sikker på, at alle også er lidt i julehumør. Og så får man lyst til at klappe ekstra og være gode ved hinanden. Så skal vi ikke give en rigtig stor hånd til danserne og byde dem rigtig hjertelig velkommen. Der er et rigtig fint program foran os med alt muligt god dans, og i dag så er det også forsøget lidt med, at vi har fået gæster fra Tyskland til at komme og give en opvisning. Det glæder vi os rigtig meget til. Ja. Inden vi lige går i gang, så vil jeg gerne give mikrofonen til formand for børn og uddannelse, Sten Jacobsen. Okay. Jeg vil gerne på Struer Kommunes vegne byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til Struer. Det er helt fantastisk at få lov til at åbne sådan et flot jysk-fynsk dansestævne, mesterskab og pointturnering. Jeg har fået at vide, at i løbet af i dag så har 300 dansere været på gulvet, og det er jo fantastisk at skal opleve en masse godt dans her i Struer, som er en lille by, men er en by, som er meget optaget af noget af det, som I er store forbrugere af. Jeg danser nemlig lyd. Struer vil gerne være lydens by. Det er vi selvfølgelig, fordi at Bang & Olufsen er her i byen, men også fordi at lyd betyder rigtig meget for os som mennesker. Og det er rigtigt, når vi danser, så kommer der jo lyd. Det er vi nødt til, at vi skal have en takt, for at vi kan bevæge os. Og der kommer masser af lyd, det kan jeg jo se her lige ved siden af mig, at der kommer masser af lyd til jer, og masser af musik og rytme i løbet af dagen. Også hjertelig velkommen til vores tyske venner. Hjertelig velkommen. Vi glæder os til at se jer. I er jo, har jeg hørt, rigtig dygtige. I er 4 gange mestre. Stiller op til verdensmesterskaberne. Så det bliver en stor fornøjelse at se, hvad de kan. Men endnu en gang, hjertelig velkommen her til Struer. Held og lykke med i dag. Og giv så bare det bedste, I har i jer. Det tror jeg, der er rigtig mange, der har sat pris på. Hjertelig velkommen. Tusind tak til Sten Jacobsen. Skal vi ikke lige give ham en stor hånd, fordi han vil være her i dag? Vi skal også have budt velkommen til vores official, og vi starter med vores dommer, som skal dømme i dag. Og det er Vibeke Holst Olesen. Det er Nette Gren. Lars Christian Jønsson. Vibeke Pedersen. Og det er Anne-Mette Striver. Vores turneringsleder i dag, det er John Christensen. Og stævneleder, det er Lise Jensen. Og chefberegner, det er Henrik Ravn. Og beregner, det er Kirsten Vejlby Sørensen. Og musikken, det er Den Grimborg. Så har vi også en TU-repræsentant, og det er Anna-Katja Mikkelsen. Er det ikke fantastisk? Stemningen er allerede i gang, og vi skal have en udmarch, og så starter vi med vores rock and roll turnering. Rigtig hjertelig velkommen.